hos mig er vi ret glade for sushi. Faktisk så meget, at vi nogle gange laver det selv. Og lad mig bare sige det sådan her, det blev det ikke særlig kønt af. Faktisk lignede det lidt, at vi har været op og slås med alt det her rå fisk. Men mine fine venner inden for Sushi Lovers har fortalt mig, at de har lavet sådan et nyt koncept, hvor man selv kan bygge sin sushi. Man kan faktisk lave sin sushi derhjemme, men de har forlavet det for en. Altså det er ikke fuldstændig færdiglavet, men det er lavet på en måde, der gør, at det faktisk er meget nemt at gøre det selv derhjemme. Også med sine børn. Så det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Så har pigerne og jeg fundet hinanden her i Kongens Have, og alle boksene er pakket ud, og vi skal prøve at lave det her sushi. Glæder I jer? Jeg må nok indrømme, at det faktisk er lidt nemmere at lave det her bygge selv sushi, fordi det er jo ikke helt lige så nemt som at koge kartofler for eksempel, men det er dog lidt nemmere, end jeg havde troet. Så jeg tænkte på, Ingrid, skal vi lige prøve at lade dig at lave de der maki-ruller?